Velkommen her til en omgang Unibet TV med fokus på Champions League-kamp mellem Real Madrid og Dortmund. En kamp, hvor madrilenerne er store favoritter, når man kigger på oddset. Så jeg går ud fra jer, at du siger, at de vinder den her første kamp i Madrid. Ja, det tror jeg, de gør. De er godt spillende. De vil have det trofæ. Det rigtige trofæ. Det er der ingen tvivl om. Og Dortmund omvendt er et rigtig godt hold, men har vaklet lidt. Nogle nøglespillere hænger. Hvis ikke de er skadet, så hænger de alvorligt i bremsen. Det gør udslaget. Madrid vinder på hjemmebane. Ser du også sådan, Per, på kampen? Fuldstændig. Vi har på papiret den samme kamp som sidste år. Forestillen er bare, at Real Madrid i forhold til sidste år er bedre, og Dortmund er markant svækket. Jeg så en grafik her for nylig, hvor det oprindelige, eller det hold, der mødte Madrid sidste år, hvor 8 af spillerne var krydset af, enten fordi de er blevet solgt, fordi de er skadet, eller fordi de er i karantæne. Og det er truppen altså ikke bred nok til? Nej. Og Madrid, det er selvfølgelig, du siger, at de vil gerne have det her trofæ. De kæmper også for at få et spansk mesterskabstrofæ, men Champions League-trofæet, det er altså højt på ønskelisten i Madrid. Det fornemmer man meget klart. Og det må ikke være Dortmund, der stikker en kæppe i hjulet. Det tror jeg ikke, det er. Altså, Dortmund vil jo også spille, og vil også gerne have bolden. Og det tror jeg bliver en stor fordel for Madrid, som er rigtig, rigtig god til at straffe modstanderne på deres enorme fart op foran. Og det vil de også gøre. Derudover så er deres presspil for godt til, at Dortmund kan spille sig ud af det. Vi talte om den anden kamp med spanske deltager Barcelona og Atletico Madrid, om Barcelona måske gerne vil afgøre noget på hjemmebane i første. Eller også det, du forventer, Real Madrid, de gerne vil om ikke sætte en helt prop i, men så i hvert fald det meste af proppen i allerede på hjemmebane. Det er der ingen tvivl om, de ønsker. Jeg tror ikke, de vil angribe hovedløst, og jeg tror heller ikke, de vil spille naivt og dumt, for Dortmund er stadig gode spillere. Men kvaliteten er til det. Men Madrid er også et af de hold, der på udebane kan gøre rigtig ondt. Det så vi senest mod Schalke. At hvis man laver sådan nogle fejl der, så bliver man straffet alvorligt. Og det kan Dortmund også godt ryge ud i. Det kan de altså bedre i. Okay, med dit kendskab til tysk fodbold, er Dortmund også altså et hold, der som Schalke kan få ryget en ordentlig øre til, hvis Madrid-maskinen ruller sig ud? Ja, mod et hold, der er så godt som Madrid, så ja. Altså, vi så allerede, efter en overbevisende sejr over Zenit St. Petersborg, så taber man på hjemmebanen med 2-1, og faktisk i den kamp, der står ved stillingen 1-0, hvor Zenit har en stor chance, så står man lidt og, kan det her nu også komme i fare? Og tilskuerne reagerede også, fordi tilskuerne i Dortmund efterhånden blev forventet med, at det skal bare gå fremad, det må aldrig gå tilbage. Og der mangler tydeligvis nogle ting. Altså, vi taler om et forsvar, hvor Subotic er væk, vi taler om Blazikowski, der er væk, vi taler om Bender, der er væk. Og Lewandowski er spærret i den første kamp i Madrid. Det var manden, der scorede 4 mål mod dem sidste år. Så nu skal du til at lære nogle nye navne at kende. Altså en Jonas Hofmann på 21, en Erik Durm på 21, en Oliver Kirch på 21. De har nogle unge talenter, som Jürgen Klopp kan kaste ind i den her kamp. Problemet er, at han risikerer altså at kaste dem for løverne, fordi de har ikke prøvet det her på det her niveau før, og slet ikke mod et hold med Madrids kvaliteter. De er talenter og ikke etablerede spillere endnu. Men Real Madrid, vi har jo set, de har vane at score mange mål. Det er lige med, om det er ligakamp eller det er Champions League-kamp. Vil vi også se dem måske score mange mål? Du ser et hold som Dortmund, der spiller fodbold, de kan godt lide, at de ikke skal styre alt spillet selv i Real Madrid. Så det er måske nærmest den bedste lodtrækning, de kunne få. Jamen, den ligger fint til dem. Også i forhold til, at spillerne skal være tætte. Dortmund er et navn, de godt kan huske. Bare fra sidste år. Så alene det. Ronaldo vil slå flere rekorder. Altså, der er mange ting i den kamp, som er med til at gøre motivationen noget nemmere for træneren. Og så, som du nævner, jamen, det er jo gode spillere, Klopp kan sætte ind. Men nu taler vi altså toppen af Champions League. Bernabeu, udsolgt. Det er ikke nok. En spiller måske, men 3-4 stykker, så begynder at gøre alt for ondt. Så den ligger godt til Madrid, og de vil gerne hæve den der. Det er helt sikkert. Men også forventer du også, at de kan komme ud og score de der 2-3 mål, så de måske kan få nogenlunde kontrol allerede over returkampen på hjemmebane? Jamen, det tror jeg, de kan. Det tror jeg, de kan. 3-0 er ikke urealistisk i min verden. Er det også sådan, du ser det, Per? At en komfortabel Real Madrid-sejr allerede i første kamp? Det tror jeg. Desværre på Dortmunds vejen, må man sige, men jeg tror også, at det, der har spillet ind, eller det, der spillet ind i sidste sæson, det var, at Real Madrid måske undervurderede Dortmund lidt, da de rejste til Tyskland i den første kamp dengang. Og vi så det her i den foregående runde, at de bestemt ikke undervurderede Schalke 04, da de tog til Tyskland og simpelthen kvaste dem. Og de har en regning åben med Dortmund. Og den tror jeg spiller ind i hovedet, op i hovederne på rigtig mange spillere, ikke mindst Ronaldo. At
Den der, pletten fra sidste år, den skal bare vaskes af, at vi skal helst vaske den af i første kamp. Nu vil jeg ikke spørge, hvem der går videre samlet, for der tror jeg godt, at jeg kender svaret. Men hvor ligger Dortmunds chance for at overraske, for at levere et resultat nede i Madrid? Jamen det er selvfølgelig at stå meget, meget tæt i kæderne, og ikke skabe rum til Bale, Ronaldo og Benzema. Det er klart. Og så fedt, et hederligt resultat hjem. Men jeg kan næsten ikke få øje på det. Det kan jeg ikke. Men det kan ikke blive andet hederligt? Nej, men det, altså alt kan jo ske i fodbold, og der kan komme et rødt kort, og det ændrer nogle gange tingene. Men de vil være under så stort pres, så meget fart. Vi så Schalke personlige fejl, der er mål med det samme. Og det kan jeg bare ikke se Dortmund undgå med det tryk, der kommer. Har du nogen fidus til Dortmund overhovedet kan lave en overraskelse? Nej, egentlig ikke. Altså, som Gax også siger, de skal stå meget tæt i kæderne, og det kræver også, at der er nogle erfarne spillere. Og jeg sagde lige før, mange af de spillere, som sandsynligvis bliver kastet ind, er spillere på en 19, 20, 21 år, som kan risikere at blive kyset af den her stemning, som er på et proppet Bernabeu. Så jeg tror ikke, at de kan afholde Real Madrid fra at score 2 eller 3 gange. Oven i, at overraskelsesmomentet og undervurderingen kunne ligge der, men alene det... Den forsvandt sidste år. Det gjorde den jo. Altså, den skal de have hævnet, den der, og ja. De skal have det trofæ. Og der er en masse rekorder, der skal slås, og de er bare også på det rigtige tidspunkt toppet helt op. Nu er det der. Ingen tvivl her i studiet altså på, at Real Madrid går videre og også vinder den første kamp hjemme i Madrid med overbevisende cifre. Spørgsmålet er selvfølgelig bare, hvor meget det kan du ende at spille på, eller om det lykkes Dortmund at overraske måske bare med en enkelt scoring. Find dine favoritspil inde på Unibet.dk, som altid mange flere spiltips og fiduser, som altid her via Unibet TV, som du også finder på Unibet.dk.